Hej alle sammen, velkommen tilbage til Fællesbroen. Vi skal have fået booster. Det plejer vi jo faktisk at gøre. Der er nogle gange, jeg har glemt det. Og så er det simpelthen været så godt, at Milo han har husket det. Vi skal over og have gødet det sidste af vores mark. Det kan vi se, hvis jeg lige trykker der. Og lige trykker der, så kan vi... Og... Nå. Her, vi kan se 18'eren. Den er ikke... Det var det, der slog til med møg og... Gylde. Så der skal vi lige have noget lys på. Og så skal vi have en gødningsbredde. Vi tager bare den, der hænger her, tror jeg. Eller skal hænge bagpå. Så. Der er 700. Det er nok ikke nok. Hvad har vi så? Jeg er nødt til over. Vi har ikke noget gødning. Nå, jeg prøver, jeg kan køre over og tømme det her først, og så må vi ned og købe noget, hvis der ikke er nok. Det klarer vi lige en snuptag. Her, selvom klokken den ikke er ret mange, og der er ret mørkt ude stadigvæk. Så vi beholder lige vores tvillinghjul på vores fendt. Og jeg kan overhovedet ikke se, hvor langt jeg er kommet. Det er simpelthen ikke ret godt. Så må du ind og bruge Mavis som hjælp. Det ser faktisk ikke ud, som om jeg kommer ret langt. Ja, det kunne godt være, at det blev enden af det. Det var heller ikke der, jeg er faktisk kommet. Det kan være, jeg holder lige nøjagtigt her, hvor jeg skal. Du skal ikke meget længe der. Det må være her et sted. Yes. Og hvor holder min traktor? Den holder lige nøjagtigt der. Så skal jeg lige lidt længere hen. Ja. Lige. Ja. Og der kunne jeg egentlig se, hvor gylden var kommet til. Ja. Det her, det kan man se. Nu tager jeg simpelthen turen op igennem her. Og så må jeg overlappe. Ja, det slår overhovedet ikke tæt til den mark her. Det kan jeg da se. Men så må vi lige ned og købe noget. Og det kan vi jo bare hente lige en med vores mini-læsser. En palle og køre hjem og fylde i. Fordi vi skal ikke købe alt for meget. Fordi, som I alle sammen I nok ved, så lakker det mod enden på det map her. Og i den her uge skulle vi egentlig være færdige. Det er ikke helt sikkert, at vi når det. Inden på fredag. Og hvis vi ikke når det, så er vi jo nødt til at lige at lave en par episoder i weekenden. Håber jeg, at vi kommer til. Vi skulle gerne starte på det nye map på mandag. Eller så den nye, den kommer ud på mandag. Det er vores plan. Og vi glæder os rigtig meget, og det bliver mega, mega godt. Og når jeg er færdig her, så skal jeg faktisk over og slå noget græs. Til noget hø, så vi kan få givet hestene noget. Og det kan jo godt være, at der er måske nogen, der tænker, hvorfor vi bruger tid på det, når vi er ved at lage mod ind. Det er fordi, vi driver jo sådan set gården, indtil vi er færdige. Og så skal vi have fundet ud af, om vi skal have det hele solgt. Eller om vi skal vente med at sælge det, hvis vi ikke når det inden på mandag. Eller om vi skal udskyde det nye map, eller hvad vi lige skal gøre. Der er rigtig mange ting at overveje, faktisk. Fordi de penge, som vi kunne tjene på det map her, dem skulle vi måske gerne... bruge ikke på det nye map, men til et andet let's play, hvor vi ligesom starter uden rigtig noget. Hvis vi er heldige, så slår det her til. Det håber jeg, det gør. Og når vi kører her, så kan vi jo lige passende høre om lyden den er i orden. Jeg har været inde og bøvle en hel masse med mit lyd igen. Fordi når jeg talte højt, så blev det meget forvrænget i min mikrofon, og det kunne jeg simpelthen ikke forstå. Så jeg prøvede jo næsten alt. Det viser så, at mit optagerprogram OBS, den har jeg lige valgt at opdatere. Ej, den har nok valgt at bede om en opdatering, så jeg har nok trykket OK. Og så har jeg jo faktisk glemt alt om, at når den opdaterer, så risikerer den at glemme indstillingerne. Og det havde den gjort. Fordi jeg har en masse filter liggende derinde med noget lydkompression og noget støjreduktion og noget forstærkninger på nogle forskellige lyder og sådan ting. Det har den glemt.
Så jeg var egentlig nødt til, hver gang jeg redigerede en video, så alle klippene var nødt til at gå ned ind og skrue ned i lyden. Og det var faktisk lidt træls, fordi det ville jeg jo lige pludselig glemme en dag. Og så når jeg kom op i de høje toner, når jeg skælder ud på Milo, eller nej, ham skælder aldrig ud på. Det gør jeg på de andre medarbejdere. Workers. Så ville det faktisk ikke lyde ret godt. Så vi blev faktisk færdige. Nu kan jeg jo lige gå ind og se, om vi også er færdige, eller om vi har... Og jeg kan allerede give det anden gang, det her. Så vi kan faktisk godt se, at jeg har overlappet en hel del. Det er da ikke, det er lige meget. Nu kører vi over og sætter den her gødningsprede, og så skal vi have en slåmaskine sat på. Og den har jeg jo faktisk fået at vide, at den kan vi jo sætte foran. Og så kan vi jo rive bagved, eller vende hø, eller hvad vi nu har tænkt os at gøre. Det er jo lige netop en af de ting, jeg har tænkt mig at gøre. Det er at prøve at sætte vores høvænder bagpå, mens jeg har slåmaskinen foran. Prøv lige at se, hvordan det kommer til at gå. Nu er jeg spændt på, om jeg kan finde ud af at vende den her slåmaskine rigtigt. Når de begge to de nu skal sidde foran. Den her traktor her, jeg tror ikke, at den kan vende sæderne eller nogen som helst ting. Det har jeg egentlig heller ikke tænkt mig at gøre. Jeg synes, at en traktor skal man køre fremad. Men den der, den kan jeg lige bakke ud med og sætte der ned med den. Og så må vi lige se, om jeg kan få den her indvendt rigtigt. For den vender garanteret forkert. Det må vi jo kunne se på de præsendinger, der er på den. Jeg er nok nødt til lige at kigge. Se, dem der, ja, den vender forkert. Så den skal jeg lige have ved på den anden måde. I hvert fald realistisk set, så ser det ud, som om den vender forkert. Nå, nu klapper den også ud. Det er også ligegyldigt, om den gør det. Vi skal lige ud om på den anden side. Så kan jeg, nu er den sænket. Så skal jeg lige om at have fat i den her omme. Fordi så kan jeg faktisk også beholde min tvillinghjul på. Og så har jeg været nødt til at pille dem af, hvis jeg skulle køre med en foran og en bagpå. For ellers så havde jeg baghjulene og kørt en hel masse græs ned. Det vil de jo så nok ikke gøre, eftersom at Giants har fjernet, at man kan køre græs ned. Nu burde den derude kunne komme på der. Jeg kan lige sænke den, så er det ikke så langt. Det kunne den også, så kan vi klappe det hele sammen. Så skal jeg lige have skiftet til den der, og have den lukket sammen. Tak for det. Så skal vi have fat i. Den står der, han. Vores tætter. Nu håber jeg, at den er bred nok. Ellers så vil det komme til at se meget mærkeligt ud. Det kan være, at det kommer til det alligevel. Det kan være, at jeg kommer til at køre lidt på foran. Den, jeg skal altså lige ind og se, hvor bred den er. I forhold til vores slåmaskine. Og slåmaskinen, den er 8,40 meter, og den er 8,70 meter. Det passer simpelthen bare rigtig godt sammen. Det eneste med, at du bøjet den, så der er bakket ind i min maskinhal, men det glemmer vi, at jeg nogensinde har gjort. Nu kører vi derop. Og så ser vi, hvordan det her det kommer til at gå. Det bliver mega spændende, det her. Vi er nok nødt til at tænde for noget rosublink. Fordi det her, det bliver farligt, når jeg kommer ud på vejen med det træk her. Det kan jeg godt love jer for. Ja, den er ret tung at have hængende derude foran. Det kunne godt være, at man skulle have haft en trak, som man kunne vende rundt inde i. Og Milo, han har fået sort færdig, og han er faktisk lige i gang med at sælge noget ensilage. Det har vi alt for meget i dag. Sådan, og slå blinklyset fra igen, og så er det bare afsted. Og det er lige her, vores mark den starter, så blinker vi lige herind. Så kan vi lige holde her, mens vi får det hele pakket ud. Så skal jeg lige have det hele klappet ud. Og den der, og den der, det bliver noget af et træk, jeg kommer til at køre med her. Det bliver ret spændende faktisk, det glæder jeg mig rigtig meget til at prøve. Så skal vi lige have de forreste startet op. Den der, og den kan sænkes. Og den der,
Åh, den der. Så hvis vi nu sænker den derude, den forreste, det gør vi lige netop ikke sådan. Den kan vi gøre sådan der, det. Og sænk. Jeg kan lige markere den der. Så prøver vi. Roso blink af, og så må vi se om, hvordan hestekræfterne de slår til. 6 miles per hour. Ja, jeg skal ikke stå på miles. Det skal jeg simpelthen ikke have lavet om nu. Åh, gør vi ikke det herinde? Kilometer, hektar, euro, save game. Det er ikke sikkert, man behøver save game, men det plejer jeg lige at gøre. Sådan, og den passer faktisk ret godt. Cruise control sat til. Så kører vi. Det her, det er rigtig godt faktisk. Det er faktisk så godt, at det vil jeg da faktisk bruge igen, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvem det var, der nævnte det for mig. Det beklager jeg jo rigtig mange gange. Men nu, jeg nåede faktisk lige at læse lige en par af de kommentarer, der kom i dag. Og angående gyllevognen i går. Der fik jeg lige at vide, at Scooterfag, tror han hedder. Scooterfag. Nå, vi kalder ham Scooterfag. Fag. Ikke fag. Jo, det er... Nå. Pyt med det. Ja. Men jeg ved ikke lige, hvordan man udtaler det. Han sagde faktisk, at det var en græsnedfælder, jeg havde købt til min gyllevogn. Det giver egentlig også god mening, når jeg kører ud på en stubmark. Nej, det gør det overhovedet ikke. Det er simpelthen fjollet. Jeg skulle have købt en helt anden nedfælder. Og i min bestræbelse på at skynde mig lidt at komme i gang med at slå gylle med vores helt nye gyllevogn, så lagde jeg jo ikke mærke til, at der var flere forskellige. Men man kan købe en med nogle disk til. Og den her venter den faktisk ikke ret meget. Der kom Milo. Med nogle disk til, og når man bruger den, så haver den samtidig. Det var nok det, jeg skulle have valgt at gøre i stedet for. Men vi fik kørt gylde. Et læs med vores nye gyldevogn. Det var rigtig, rigtig godt. Og nu skal jeg lige se, om jeg kan vende her på en eller anden måde. Det kan jeg gøre ved at hæve den der. Den bærs, den skal jeg egentlig også have hævet. Ej, det blev noget rod. Jeg tror, når vi lige har kørt en omgang med, så tror jeg ikke, jeg hæver den bagerste. Det tror jeg heller ikke, det er nødvendigt. Men den lægger det faktisk overraskende flot, når det lige bliver vendt med høvenderen. Når man kører sådan her på den, jeg har opprøvet, hvor det egentlig, man stadigvæk godt kan se, det ligger i skar. Så det her, det er faktisk eminent. Det er jeg glad for, det setup her. Og I gætter jo, at jeg vil køre sådan her, når I ser mit thumbnail. Fordi det er jo nok helt klart lige sådan her, jeg vil køre. Og den mark her, den skal jeg egentlig bare ret hurtigt løbe sammen, og så skal vi have alle dyrene fodret. Afhængig af, om vi vælger at sælge det hele. Det kan være, at vi vælger at starte et nyt map, og så kommer der lige pludselig en episode her, hvor vi sælger det. Det finder jeg ud af. I kan prøve at skrive en kommentar til, hvad I lige synes, hvordan det skal gøres. Jeg vil ikke lægge en afstemning op, for vi har haft en afstemning om vi skulle starte et nyt map, og der var faktisk 75%, der stemte for, at vi skulle starte et nyt map. Og det er mange. Så derfor vælger vi jo selvfølgelig at gøre det. Og det har jeg jo sagt før, det bliver godt. Det håber jeg, det gør. Mig og Milo, vi er så klar, ja, til at starte. Og det bliver godt. Ja, det gør det. Ja. Det tror jeg. Det bliver noget helt andet landbrug, end det vi driver nu. Det bliver en helt anden rosestil. Ja, det gør det. Så det glæder vi os til. Vi glæder os faktisk så meget, at vi har svært ved at holde mund med, hvad det egentlig er, det kommer til at foregå. Men det er vi nødt til. Vi er nødt til det. YouTubere, de er så hemmelighedsfulde. De fortæller aldrig noget. Og det gør jeg faktisk tit. Jeg kan ikke holde mund med noget som helst. Og det kan jeg faktisk godt. Men hvis der er nogen, der vil have vide et eller andet om, hvordan man lige bruger et optagerprogram eller redigeringsprogram eller et eller andet, så er jeg bare klar til at lade fremme med det, jeg ved. Jeg elsker at hjælpe andre, når der er noget, jeg selv ved. Jeg elsker også at få hjælp af andre, når der er noget, de ved. Fordi der er rigtig mange ting, jeg ikke ved.
Faktisk. Jeg tror, hvis hele den mark her, det var et stykke papir, så tror jeg, hvis vi skrev med små bogstaver, så tror jeg faktisk, vi kunne følge hele marken ud med, hvad jeg ikke ved, som jeg egentlig måske burde vide, når jeg nu er så gammel som jeg er. Men det er en helt anden historie. Det var, fordi jeg kørte efter i skolen. Så ved man ikke så meget som alle de andre. Men det er lige meget. Jeg har klaret mig rigtig, rigtig godt. Jeg har haft nogle gode stillinger, og det har jeg også nu. Om det så er fordi, at jeg er god til at lyve til jobsamtaler. Nej, det gør jeg ikke. Rolig, rolig. Det gør jeg ikke. Jeg sidder ikke og lyver til jobsamtaler. Ej, jeg er nok bare heldig. Man skal passe sin skole, og man skal høre efter, og man skal ikke sidde udenfor i alle timerne. Det har jeg prøvet. Det lærer man ikke, tænker jeg. Det blev altså mega kedeligt. Det var det, da jeg gik i skole, for der var jo ikke noget mobiltelefoner, man kunne sætte og rode med. Det kan man jo i dag, hvis man bliver herpet ud, eller tager en tablet med, eller en bærbar eller et eller andet. Det kunne man ikke, dengang jeg gik i skole. Der fik man et stykke papir og en blyant, og så fik man at vide, at nu skal du skrive, jeg må ikke råbe i timerne, eller jeg må ikke sprøjte med brandslange, når de andre leger med vandballoner. Det synes jeg, det var mega, mega nemt. Det har jeg gjort en gang. Det kan jeg lige fortælle. Jeg synes, det var sjovt. Det var der så. Jeg var den eneste på hele skolen, der synes, det var sjovt. Men det var lige mig. Jeg skulle morre mig. Jeg har det sådan lidt. At slås i sne, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke at slås i vand. Og det er simpelthen på grund af min barndom, at jeg har været det nemme offer. Jeg blev drillet, jeg blev mobbet, jeg blev alt muligt. Jeg kan simpelthen ikke klare mobning og sådan ting. Det er en anden historie. Så fandt de ud af, at jeg ikke gad det der med at slås i vand. Og så de kom jo alle sammen og bombarderede mig med vandballoner. Og jeg blev mega gal, og jeg var mega lille faktisk. Jeg var lille og slap. Nu er jeg kun slap. Nu er jeg blevet lidt større. Og så kom vi ind til team, og jeg var våd. Og så fik jeg ovenikøbet skæld ud, fordi jeg sad og dryppede ned på gulvet med mit tøj. Så fik jeg skæld ud. Jeg kunne ikke gøre noget. De var en helt klasse med mig, stort set. Nå, så vidste jeg jo ikke lige helt, hvad jeg skulle. Fordi jeg synes jo faktisk, at de kunne ikke være det bekendt, og der var ingen, der sagde undskyld. De grinede nærmest bare af mig, og så sagde de, hej, nu kom du da i bad for en gang skyld, for det kom jeg faktisk heller ikke altid. Anden når jeg havde gymnastik eller gik til fodbold. Eller det var en helt anden historie. Og så tænkte jeg i timen, hvad jeg kunne gøre, fordi jeg gad jo ikke rende ud og fylde 20 vandballoner. Men så midt i timen, så spurgte jeg læreren, om jeg ikke må gå på toilettet. Og det måtte jeg gerne, det måtte de jo ikke nægte. Og så gik jeg ud, og jeg skulle overhovedet ikke på toilettet. Fordi næsten lige uden for vores klasse, der hang der en brandslange. Sådan en, som man kun må bruge, når det brænder. Og det kan jeg kun. Altså, man må ikke bruge den, andet når det brænder. Det måtte jeg heller ikke, fik jeg vide af inspektøren. Nå, men jeg gik hen, og så rullede jeg den her brandslange ud. Og den kunne faktisk sagtens nå hen til vores klasse. Og så åbnede jeg døren ind til klassen, og så drejede jeg på hanen. Og så var det jo ikke kun mig, der var våd. Og så stoppede de faktisk lidt med at mobbe mig et stykke tid. Nu kan jeg ikke bremse ned ad den bak her. Så jeg åbnede døren, nærmest sparkede den ind, ligesom John Cena han gør, når han er sur, og så drejede jeg på hanen, og så kom der vand, og det synes jeg var mega sjovt. Det var jeg så også den eneste, der synes. Det var faktisk rigtig en dag, hvor at, de andre de kunne holde sammen mod mig, synes jeg. Så de blev våde alle sammen, og deres forældre blev sure, fordi der var nogen, der havde nyt tøj på. Jeg fik aldrig nyt tøj, så jeg var ligeglad. Så, men man må ikke lege med brandslangerne i skolen, og det må man faktisk ikke nogen steder. Kun hvis det brænder, og så er det jo faktisk ikke at lege, så skal man jo faktisk bruge dem til noget rigtig fornuftigt. Og det er jo at prøve at slukke den her brand, så den ikke breder sig. Men det findes der jo kurser for, at man skal huske at lukke alle vinduer og døre og sådan nogle ting, fordi ild, det brænder jo bedst, når det får ild. Så derfor skal man lukke alle vinduer og døre, selvom de fleste, de vil jo nok gerne have luftet ud, når det begynder at ryge, men det skal man ikke. Det er det dummeste, man gør, det er at åbne det hele. Man skal lukke. Nå, det var lige en historie om, endnu en historie om, at jeg synes, at de andre, de er mega uretfærdige. Og det synes jo bare, jeg var dum, faktisk. Sådan var det, da jeg gik i skole. Så skal vi også have vasket det her sæt her, fordi nu er vi egentlig færdige med at bruge det her. Jeg tror ikke, vi får brug for det her med. Jeg kunne selvfølgelig have slået græsset om ved hestene, men jeg tror, at vi får rigeligt med græs hen på vores mark af. Selvom den kun har været gødet en gang.
Sådan der. Så skal vi lige om den forreste her. Den blev jo ikke lige vasket. Og det der grønne, der sidder på de her præsendinger her. Det blev bare aldrig... Altså når man har været ude og køre med sådan her første gang, så blev det aldrig ren med. Det kan man lige så godt bare regne med. Man får den aldrig til at se ny ud igen. For det grønne der, det farver bare alt. Du kan se, jeg kan ikke engang vaske det af. Ej, selvfølgelig er det, at det er skygger. Så er det jo klart, at jeg ikke kan vaske det af. Nu gider jeg ikke vaske mere på den. Nu skal jeg lige hoppe over den der hop. Sådan. Så skal vi hen og have den her parkeret. Eller alle maskinerne i hvert fald. Vi kan jo lige slukke lyset. Så ind med det her, det kan vi egentlig bare sætte ind som et helt sæt nu. Hvis vi skulle bruge det igen en dag, så har vi det hele samlet. Og den er nok nødt til bare at smide herovre fra... Det vejer. Nu er det heldigt, at der er kommet tag over mit billede, så kan jeg ikke se, om jeg har tabt den på gulv, eller hvad jeg har. Den... Ah, den væltede dog ikke. Men tusind tak for rigtig godt råd med, at jeg lige kunne køre med de to maskiner, der er samlet. Selvom jeg synes jo faktisk, det var en lille smule synd for vores John Deere, at den skulle have den der kæmpe, kæmpe slåmaskine hængende ude foran. Men sådan er der jo nok nogen, der gør rigtigt. Og så gør vi selvfølgelig også. Og det er over en fendt, jeg kører i, hvis jeg kommer til at se John Deere faktisk. Så skal vi have fat i den vogn her. Sådan, så skal jeg lige ud. Og den pind, der er i, den er Milo simpelthen bare træt af, ligger på den vogn her. Og har vi ikke en pind liggende herovre? Det har vi. Så det ligner faktisk en kølle. Det kommer til at give mig det der, fordi jeg slår jo vent. Ja. Det gør det. Så skal vi lige køre den rigtige vej. Så skal jeg se, om jeg kan få læsset nogle ensilageballer. Det bliver mega sjovt. Hvor skal vi holde henne? Hvor skal vi holde henne? Skal jeg nok holde... Ja. Skal vi nok lige prøve at se, om vi ikke lige kan få vognen drejet en lille smule rundt. Der, faktisk. Sluk, og så skal vi have fat i... Den bruger Milo jo. Det gør han ikke mere. Den stjæler jeg. Milo, er det okay, jeg lige låner Manitou? Ja da. Ja da. Af med skovlen. Og så skal vi herind og finde. Og det er jo så den her, jeg er så glad for, fordi jeg glemmer altid, at jeg skal holde helt stille, inden jeg begynder at køre fremad. Og ellers så ruller den bare videre. Og hvor står spydet? Han skulle gerne, den står lige nøjagtigt der. Så, og lyd har vi jo snakket om. Jeg håber, at der er god lyd. Og der er faktisk også nogle stykker, der er skrevet, at selvom jeg synes, at lyden var lidt dårlig den anden dag, så var de rigtig, rigtig glade for, at jeg valgte at sende video ud. Så kan de godt leve med en gang imellem, at lyden den måske ikke er helt perfekt. Og det er jeg jo rigtig glad for at høre. Fordi jeg har det ikke så godt med, hvis der ikke kommer en video en dag. Det kan jo selvfølgelig godt risikere, at lige pludselig en dag, så er der et eller andet. Hvad er der? 3, 6, 7, 8. At lige pludselig, så kan der ikke komme video ud af en eller anden mærkelig grund. Enten på grund af netværksproblemer, eller strømproblemer, eller... Ikke fordi jeg betaler min strøm, men... Man ved jo aldrig, hvordan og hvorledes. Der kan jo komme nogle problemer, det har jeg tit tænkt over. Jeg ville simpelthen blive så ked af det, hvis... Der lige pludselig gik et eller andet i stykker på min computer efter lugtid, så jeg ikke kan rende hen og købe noget nyt. Det var simpelthen rigtig dumt at holde sådan der, Rose. Nu kan jeg ikke komme til at læse foran af den morgen der. Sådan der, så var jeg alligevel ikke så dum. Nå. Og jeg har ingen idé om, hvor mange penge de her de giver, men jeg håber at de giver lidt. Og dem her, jeg fik jo faktisk også at vide, at når man læser dem her, så skal man bare starte med at sætte. Se, nu glemte jeg igen med at bremse helt. Så skal man starte med at sætte dem inde på midten, og så skal man bare skubbe dem over med den næste stak. Det er også tænkt mig at gøre, men ikke lige med den første stak her, fordi nu er der ingen traktorspænd for, så vognen den vil jo nok bare følge med. Og dem her er jeg nødt til lige at sætte rimelig ordentligt. Sådan. Det var der en stak. Jeg glemte det igen.
Ja, sådan en maskine er der altså også på vores nye map, der ikke kan finde ud af det der med at bremse, når jeg bærer den om det, når jeg sætter den i fremad gear. Så det kommer jeg også til at slås en hel del med. Og hvad det er for en maskine, det får I selvfølgelig ikke at vide, fordi jeg er fuld af hemmeligheder. Og hvis jeg siger det, så Milo, han bliver simpelthen, han tilgiver mig aldrig. Det kan vi ikke have. Det kan vi simpelthen ikke have. Ja, sådan. Jeg ved ikke engang, at... Nej, jeg ved ikke engang, om jeg kan have dem alle. Ah, men jeg kan godt lade være med at sige det. Så meget glæder jeg mig alligevel til det. Hvis jeg lige starter traktoren først, så har den noget nemmere ved at bakke, faktisk. Så kan vi jo lige slukke. Den har jo været ude at køre i dag, så vi behøver ikke at lige varme motoren op først. Men det så faktisk ikke ud som om, at det her ensilage, det gav så mange penge. Som jeg egentlig havde håbet. Ej, det var ikke overvældende sådan. Nej. Ikke det, vi blev millionærer i hvert fald på den map her. Det er der altså ikke. Ja, hvad her? Det er fertilizer mark 19 og 20. Det er bare helt i orden. Yes. Den hedder mark 2019. Ligesom i årstallet. Ja. Det er der subscribers, der lige synes, den skulle hedde. Jeg synes, det var en rigtig god idé, det har jeg aldrig kommet i tanke om selv. Vi ser, om vi kan sætte den her. Ja, nu står den jo for langt fra. Det skal den altså ikke, fordi så kan vi ikke have den, tror jeg. Det er ikke sikkert, at vi kan det alligevel. Vi skal sætte fire oven på hinanden, men vi har også en kæmpe traktor på. Den kan vi sætte. Den behøver vi ikke at sætte helt ud til kanten. Den kan vi nemlig skubbe resten af vejen. Det kan vi lige gøre med den næste stak. Så kan jeg lige bagefter, så kan jeg lige læse lidt selv. Så I ikke bliver træt af, at jeg bare kører og læser. Og det kan nemlig godt tage lang tid. Den sætter vi lige her, så skal vi lige have drejet herom. Der, og så skubber vi, indtil den passer. Ah, flot! Nu skubber vi der for langt. Nå, pynt med det. De bliver der. Sidste balle. Og den hejser jeg helt herop. Og det her, det vil jeg ikke råde til at gøre det hjemme. Det kan kun give belag. Hvis Tage han kommer ud og ser, at vi har læsset fem oven på hinanden. Det må vi nok hellere være med. Nu gør vi det lige i dag. Slukker vi lige den der. Og vi skal have nogle stropper. Har det tror jeg bare lige, jeg glemte, var. Det var faktisk også tæt på. Det har jeg nok fundet ud af, henne, når jeg kører op ad skrænten herhenne. At det var dumt at glemme. Der er ikke mange stropper. Jeg synes, der mangler nogen. Mangler jeg ikke at sætte en på herhenne? Så der. Ej, det ser jo voldsomt ud, det der faktisk. Så skal vi se, om vi kan få det trukken afsted. Og hellere zoome lidt ud. Ja, vi burde måske køre hen over marken. Jamen, det gør jeg ikke. Vi bliver herinde på vores egen grund. Det her, det er jo faktisk det, der er aller farligst, når man kører med sådan en her. Det er, prøv at se hvor den tipper. Det er fordi hjulen her hen foran vognen. De er... Nu hviler den jo ikke på ret meget. Det er jo fuldstændig det samme som de halvmåne, jeg har kørt med. Man skulle ikke kigge bagud, når man drejede. Jeg tænkte hver gang, nu vælter det. Jeg er nødt til at ringe hjem til Tage og sige, at han skal komme og samle op. Og det var ikke vildt med, han kunne simpelthen blive sur, det kunne han. Og det var over nærmest ingenting. Altså hvis jeg væltede med en tipvogn, fordi at den lige sank ned i noget mudder, fordi jeg var kørt tættere på, end han havde sagt, jeg måtte, så blev han sur. Hvis jeg væltede med en rundballpresser, fordi jeg lige bakket ind i en balle, så blev han også sur, fordi vi skulle ud og have rejst den op med en randegraver. Jeg synes, der skulle ikke ret meget til. Det er jo rimeligt. Ja,
Ja. Altså, det synes jeg faktisk. Det var lige meget, hvad jeg vælte med, så blev han sur. Ej, nu lyder det, som om jeg vælte med alt muligt. Det gjorde jeg også. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Faktisk den tipvogn, jeg vælte med, der var vi faktisk nede på... Lidt hernede på noget, der hed... Ja, det hed Nybøl Hotel, faktisk. Nu hænger jeg dem jo ikke ud, fordi nu arbejder jeg ikke med det mere. Maskinskolen findes ikke mere, det er sikkert en helt ny ejer. Men det er en kæmpe stor gård, der er en del af noget gram gods, fik jeg at vide dengang. Og så skulle vi fjerne en masse jord. Og det skulle vi bare køre over i et vandhul. Og det var jo ingen ben i det, og jeg kørte rundt i sådan en industritipper. Det var simpelthen den værste tipvogn, der fandtes, for den var så lang tid om at tippe. Og det var lige så lang tid om at komme ned igen. Så det var ikke så godt. Men jeg bakkede ud, og jeg tænkte, jeg skal da ud og ramme det vand der med det her jord, så Nisse over i gummigeden, han ikke skulle køre. Men der var sådan en gammel Hanomag 55C, eller C55 gummi, jeg tænkte, det skulle han da ikke over køre. Så bakkede jeg ud, og det gik fint, og jeg tippede, og det fik bare noget gas. Og jo længere den kom op, jo mere synes jeg faktisk, det så ud, som om den begyndte at kringe til den ene side. Og så da jeg indså, at nu er det for sent at gøre noget, så hævde jeg den jo ned i sænk igen. Ja, det kan vi selv have ensilageballer over. Og det må det være. Så kom den jo ikke ned, så lå den jo ned over side. Det var faktisk ikke det værste af det, fordi Nisse var faktisk en rigtig flink mand. Jeg kunne bare have kaldt på ham, så han kom over. Han satte bare lige skovlen ind i vognen og så op med den igen. Men det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke få fat i ham. Jeg var nødt til at kalde over samtaleanlægget. Og jeg havde kun lige trykket på knappen og sagt, Nis, kan du ikke lige? Så bare tage det mig sammen. Så skulle han jo have vidt, hvad der var sket. Så måtte jeg jo fortælle det. Det var ikke så sjovt. Sådan går det nogle gange. Det giver det noget bedre, det der. Ja, det gør det faktisk. Ja, helt vildt. Det må være det, må være det plastik, der gør det. Ej, men jeg har rigtig, rigtig mange, mange liter på, faktisk. Jeg har 25 baller eller sådan noget. Så det er over 100.000 liter, kunne jeg forestille mig. Ja. Og anden gang, jeg vælte med noget, det var faktisk den her rundballepresse, som vi jo nærmest nødt til at bygge helt om, for at den overhovedet kunne presse halm. Det var en gang i starten af 90'erne, der var ingen halm på markerne, stort set. Der var kun lidt, og det var bare smuler. Den kunne simpelthen ikke samle det op. Så den fik vi bygget om. Det var en John Deere 550 hed den. Rundballpresser, en dejlig presser, den var jeg simpelthen glad for. Jeg var god til at køre med den over købet. Jeg kunne simpelthen få presset nogle baller ind bare. Så var jeg nede på noget, der hedder Revsøgård. Nede ved noget, der hedder Sommersted. Og de havde sådan en mark, der lå. Det halve marken, det lå der i sådan en lavning, for der går en å igennem dernede. Og når man så holder ned i den lavning, så kan man se op på en landevej. Og man kan se langt, og alle dem, der kommer derop, de kan jo se ned i hullet der. Rigtig, rigtig god udsigt. Og dernede, jeg kørte jo og pressede, og så skulle jeg lige bakke, fordi jeg skulle lige have et skarpe siden af det, jeg lige havde taget. Så bakkede jeg ind i en rundball, og hvad skete der så? Så lagde den sig lige om vores side. Så måtte jeg ringe hjem til Tage, og så sendte han Niels Christian ned med en rendegrav. Så fik vi lige den rejst op igen. Det eneste, at trækket det blev lidt skævt på presseren, men det var egentlig også det eneste, der skete. Og så holdt jeg jo dernede til udstilling for alle dem, der kørte på Sommerstedvej. Det var faktisk det, der var allermest træls, fordi der var faktisk også nogen, jeg kendte, og nogen, der kendte Tage. Så han, inden jeg fik fat i ham, der vidste han faktisk allerede, at jeg lå dernede. Det var faktisk mega træls, men sådan er det jo nogle gange. Nu skal jeg den her spænde af. Og så skal jeg... Jeg har lige vasket, det skal jeg ikke. Nu tror jeg simpelthen, at jeg skal have en lille tipvogn. Fordi nu har jeg simpelthen lyst til at finde ud af, hvor det der woodchips, det skal hen. Vi har noget woodchips liggende heromme på marken, og det kan vi simpelthen ikke have liggende deromme. Den kan vi lige lægge der. Det ligger lige heromme ved siden af Boosters Verden. Nu tipper min vogn, og det var dumt. Den kan vi lige lade stå der. Så kan vi, dem her, dem kan vi smide med, tror jeg. Hvis jeg er stærk nok. Det er kun i spil, jeg kan løbe sådan en stor pind. Det har været rigtigt, så havde jeg tabt den ned af mine egne fødder. Går du af, mand? Med den pind her, skal vi da have solgt. Hvilken vi kan sælge den over, vi sælger woodchips. Nu får jeg i hvert fald læsset i en vogn. Og så må vi lige tjekke
Jeg tjekke, hvor vi skal gøre den bag. Jeg tager en John Deere til det her job her. Den er også meget beskidt. Det er lige mig. Det kan den sagtens klare. Men vi skal have fundet ud af, om vi skal sælge det hele i en ganske almindelig episode, eller om vi bare skal sælge det hele bagefter i en timelapse, som jeg kan sende ud bare med noget godt musik. Eller hvad vi lige gør. Og så husk, hvor mange penge vi har til, når vi skal have lavet et let's play igen. Det er let's play, vi laver mig og Milo, men det blev ikke helt lige sådan som det her. Så derfor vil vi ikke bruge pengene til det, og det finder I ud af på mandag, hvorfor. Og I er så spændte. Det vil jeg også være. Jeg synes simpelthen, at det er træls, at folk de er så hemmelighedsfulde. Kan de ikke bare sige det i stedet for? Det er bare fordi, du vil fortælle. Nej, det er det ikke. Nej, det er ikke, jeg har sagtens holdt hemmelighed. Men hvis du ikke lige har ødelagt det for mig, så ville jeg have sagt, at vi skulle have spillet på Gemeinde Rate Reloaded FS19. Så kunne folk blive vildt skuffet. Nej, det er det ikke. Det er et map, som jeg faktisk ikke kender. Og nu spilte jeg. Det fik jeg da ikke med det hele. Hvorfor jeg lige ikke gør det? Hvad har jeg da gjort? Det var sikkert pinden, du blev løbet. Nej, det var det ikke. Den har jeg smidt op i vognen. Sådan der. Det giver sikkert også nogle penge, det her. Nu har jeg også lagt her i alle de episoder, vi har spillet. Så. Kan vi lige køre om med den igen. Og woodchips og pinde, det er nok to vidt forskellige steder på mappet. Ja, helt oppe i toppen af mappet. Ja. Det tænkte jeg nok. Så derfor bliver det faktisk ikke i dag, vi gør det. Nu skal vi, der er sådan noget fertilizer tank, der er lige skin under halvtaget, men det kan vi også lige få gjort. Ej, jeg er simpelthen vild med de her tvillinghjul bagpå. Ikke foran, det er ikke lige mig. Bagpå, det er mega godt. Selvom jeg kunne egentlig godt bruge det foran, når jeg kører rundt med den der store slåmaskine. Skårelægger, butterfly, mowers, sommerfugl, klipper. Jeg kan kalde mange ting. Det træk her, det kan stå lige nøjagtigt der. Så skal vi have fundet et eller andet med en pallegaffel på. Er du færdig med fertilizer? Ja, jeg er ved at herbicide nu. Så vi lige kan få ordnet det her ukrudt herom. Ja, det er godt. Så sætter jeg bare lige den tank der ind under tag. Tak. Skal booster pas på, når jeg kommer fræsen her i den her Valtra. Åh, det går han om. Nu må vi se. Den skal stå lige der. Og så lige lidt op. Bum, så ramte jeg. Det er tredje gang i streg, jeg er mega heldig med de her paller. Nu skal jeg så ikke råbe for højt, for jeg har ikke fået den sat endnu. Det er måske høre på sig, at jeg har på her, eller hvad? Nej. Jeg skulle egentlig bare gerne kunne sætte den der og bak. Det kunne jeg. Det var godt. Har du en tank med, jeg skal lige køre ind, når jeg er her? Nej, jeg skal lige... Jeg mangler okay. Lidt nu om. Godt. Men det kan du egentlig bare køre over en færdig. Ja. Ja. Og nu har jeg ikke flere opgaver for i dag. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i den næste episode. Hej så længe.